Faaborg, i Ringe, på Langeland og Ærø, på hele Sydfyn. Diablo. Vi er i øjeblikket til Højbø Åben Air, og lige bag mig er Kato i fuld gang. Og det kan måske give lidt komplikationer. Jeg håber, at det alligevel trænger igennem, hvad der bliver sagt. Jeg har fanget Dyné, og I er nærmest lige kommet ned fra den store scene deroppe. Kan I sætte nogle ord på, hvordan var det at stå derop? Det var skide sjovt. Det var literally mega sjovt. Det var vi hyggede os mega meget med det. Det var sådan en klassisk tidlig på året eftermiddagskoncert. Det var altid lidt sjovt for os, fordi vi fyrte den jo mega meget af, så folk står der med deres bajer og sådan lidt, hvad fanden, kommer så langt ikke snart. Men det var faktisk mega mega sjovt. Jeg tror i hvert fald folk kom i gang, da I også stillede op, for der var godt nok skrald på, synes jeg. Gik alt som det skulle derop, eller? Fuldstændig. Vi har lige færdiggjort vores forårsturné her i sidste weekend. Ja, Ole, han har en monster grineflip, og har haft det i en halv time nu. Så jeg tror bare, jeg tager den over herfra. Men så er I også lige kommet? Vi er lige kommet af vores forstur, så det er første gang, at vores sommertur starter så mega tidligt. Så hold kæft, hvor vi er glade for, at det ikke styrter ned og røvkoldt. Det kunne det godt have været. Hvordan ser resten af sommeren så ud? Er der masser af spillejobs hen over sommeren? Masser af koncerter frem til 2. september, og det glæder vi os til. Det er jo dejligt at spille sådan sommer i Danmark, og bare sådan... Altså, jeg chiller rimelig meget med det, og så går der sådan 2 uger, hvor man ikke spiller koncerter, så kan vi lave alle mulige andre ting. Men ja. Og nu kan man nok fornemme på optagelsen også, der er rigtig godt humør, og folk er så småt forsvundet. Ja, vi har det. Fucking grineren. Hvad skal I lave nu? Vi skal faktisk bare hjem til København, og så skal vi på noget, der hedder Kølsters 12 Hængerne, og drikke nogle bajer. Og hygge os, som det gør. Bedste vennerslag, det er pisse nice. Jamen, god fornøjelse, og tak fordi I lige gav os en lille optræden. Det var en fornøjelse. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.